Så er det tid til firmafest. Desværre sker det en gang imellem, at nogen kommer til skade under et sådan firmaarrangement. Og så opstår spørgsmålet, var det en arbejdsskade? Det er det højst sandsynligt. Der er nogen, der tror fejlagtigt, at fordi der har været alkohol involveret, kan der ikke være tale om en arbejdsskade. Det kan der sagtens. Hvis man deltager i et sportsarrangement for at netværke med nogle kunder, arrangeret af arbejdsgiveren og får et par genstande, og der sker et uheld, så kan det sagtens være en arbejdsskade, for det var jo en del af det planlagte firmaarrangement. Man kan også være til arrangementer, hvor man skal lave tillidsøvelser og andre ting og kommer til skade i den sammenhæng. Og det samme gælder igen. Hvis det er noget, der er arrangeret af firmaets ledelse, betalt af dem, og der er en inviteret medarbejderskare, så vil det højst sandsynligt også være tale om en arbejdsskade. Så har vi det andet spekter. Det er, hvor firmaarrangementer og firmafester udvikler sig til det vilde. Kommer vi ud på de små timer, og hvis opførelsen bliver rigtig vild, så er det langt mere tvivlsomt, om det fortsat var firmaets hensigt, det vil sige firmaets interesse, at man skulle have den slags oplevelser. Og så er det tvivlsomt, om det er en arbejdsskade. Kommer du i tvivl, er du velkommen til at ringe til advokatkompagniet. Så kan vi sammen vurdere, om sagen skal anmeldes som arbejdsskade til Arbejdsmarkedets Erhvervssikring, eller der er noget helt andet, der skal ske.